Jeg hedder Martha, og jeg læser geologi. Jeg er lige flyttet til Aarhus fra København, hvor jeg skal finde et sted at bo de næste 6 måneder. Jeg skal nemlig i praktik på Moesgaard Museum, og jeg vil egentlig gerne bare finde et værelse. Så til at starte med, så tænker jeg, at jeg først skal vælge en boligtype. Det kan være, at jeg bare skal starte med at se, hvad der er under lejebolig, så der trykker jeg. Og der sker altså ikke rigtig noget. Så skal man nok vælge noget fra drop-down-menuen for at kunne noget. Men hvad er det egentlig, der står der længere nede? Udleje bolig gratis. Betyder det, at jeg kan finde en gratis bolig? Det lyder da godt nok lidt mærkeligt. Det kan da ikke rigtig passe. Jeg kan vide, hvad der er længere nede. Ej, det ser godt nok meget forvirrende ud. Det er vist ikke noget, jeg skal bruge til noget. Det ligner mere det til udlejere. Jeg må hellere gå op igen. Det kan da egentlig være, at jeg kan trykke på kortet. Nå, jamen det kan jeg godt. Det kunne de da godt lige skrive. Det er da mere relevant end det, der står der nu. Danmarks mest effektive boligportal. Så er jeg nok garanteret en bolig. Men kan vide, hvor mange der egentlig har fundet en bolig herinde. Hvor mange der er. Nå, ja, jeg må hellere i gang med at bruge kortet. Hey, hvorfor kan jeg egentlig vælge Sverige? Er det ikke Danmarks største boligportal? Det virker da underligt. Nå, jeg skal vel trykke her Østjylland, når jeg skal finde en bolig i Aarhus. Hvad betyder de forskellige boligtyper mon? Måske jeg egentlig bare skal prøve at leje en ejerbolig. Det kan da være lidt mere sikkert. Der trykker jeg. Nå, ja, så skal man så åbenbart købe en bolig. Det vil jeg ikke. Så må jeg hellere gå tilbage igen. Det kunne egentlig faktisk være meget rart for mig at vide, hvad forskellen er på de forskellige boliger. Jeg kan vide, om jeg kan spørge nogen. Der er der sådan en support-knap. Så kan jeg sikkert stille mit spørgsmål hurtigt. Så skal jeg bare finde chatten. Hvor den er henne? Nå, jeg skal nok trykke på boligsøgende, for det er jo det, jeg er. Det er så bare et spørgsmål. Det var da irriterende. Jeg kan jo se ude i siden, at chatten har åben i dag fra 9 til 21. Deroppe der står for hjælp til chatten. Det kan man åbenbart trykke på. Det kunne det da godt have gjort meget mere tydeligt. Det er da virkelig ikke nemt at finde. Nå, så må jeg hellere finde en at chatte med. Der er så ikke nogen tilgængelige. Det er en stor hjælp. Nå, jeg må vist bare tilbage til forsiden og prøve selv. Hvor blev forsiden nu af? Måske jeg bare skal trykke på logoet. Ja, det virkede. Det var da dejligt. Nå, så må jeg hellere prøve at finde en lejebolig i Østjylland. Ja, okay, der er så en masse, jeg skal udfylde ude i siden. Kan vide, om jeg kan gøre det endnu mere specifikt og kun søge på Aarhus nu, når jeg er inde under Østjylland. Nej, det kan man vist ikke. Det der større områder. Det er da lidt mærkeligt, når jeg egentlig er inde under Østjylland. Det var egentlig også en lidt underlig rækkefølge. Hvorfor kommer de sådan, Nordsjælland er der øverst, men hvad, så kommer Roskilde og Sydsjælland lige pludselig der? Det er da underligt. Nå, jeg må vist bare vælge Aarhus C her. Men der er jo faktisk også Aarhus N. Kan jeg vide, hvor langt ude det er? Det kunne altså have været meget rart med en kortfunktion, så godt kender jeg jo heller ikke Aarhus. Men Aarhus N, det er nok for langt ude. Eller måske hvis man kunne vælge, hvor langt man max vil have til centrum. Eller til uni måske. Nå, det kan man så åbenbart ikke. Hvad skal jeg så? Ja, så skal jeg så vælge et værelse. Og en etværelses, det kunne vel også være meget fint. Den tager jeg også med. Det næste, jeg skal vælge, det er så størrelse og pris. Men hvorfor kommer det så i den rækkefølge? Hvorfor kommer husleje først, og så størrelse bagefter? Nå, jeg har nok råd til maks 4.000, men kan vide, om det så egentlig er med eller uden forbrug? Det kan jeg da ikke lige se. Og hvorfor skal man vælge en minimum husleje? Det er da fuldstændig ligegyldigt. Man vil da altid være interesseret i så billigt som muligt. Det gider jeg i hvert fald ikke at vælge. Og størrelsen, det skal vel bare være mellem 0 og 20 kvadratmeter. Jeg skal jo egentlig bare have et værelse. Ja, hvad er det næste så? Min legeperiode. Jamen, jeg skal jo egentlig bare bruge det i 6 måneder. Men hvorfor kan jeg ikke vælge det? De kunne da godt have en bedre opdeling, hvor der var 1 til 6 måneder, og så 6 til 12 måneder. Der må der være mange andre end mig, som også er interesseret i bare at lege et halvt år. Nå, men så bliver jeg jo nødt til at tage 2 til 12 måneder. Og hvad er der så under andre valg? Almene boliger. Kan vide, hvad det må betyder. Hvad er en ikke almindelig bolig? Nå, annoncer med billeder. Har alle ikke det? Det virker da lidt mærkeligt, gør det ikke? Men det vil jeg i hvert fald gerne have.
så jeg kan se, hvad jeg skal leje. Den sætter jeg i hvert fald kryds i. Er der andet? Nej, det er der vist ikke. Seneste overtagelsesdato. Ja, jeg skulle gerne bruge noget hurtigst muligt, og i hvert fald inden den 30. september, hvor jeg begynder i praktik. Så den skriver jeg ind. Nå, det var da meget smart, at der popper sådan en kalenderfunktion op. Så vælger jeg den 30. Og så skal jeg vel sætte kryds i vis alle, så jeg kan få vist alle de lejligheder, der er i den her periode. Nej, nu forsvandt datoen. Det var åbenbart ikke det betød. Så må jeg jo så prøve at finde den igen. Det var da irriterende. Og hvad er den sidste boks? Fritekssøgning. Ej, hvorfor kommer den først nu? Nu har man jo ligesom udfyldt det hele. Det burde da have stået øverst. Nå, lad mig så se, hvilke lejligheder jeg kan vælge. Jeg ved, hvorfor der er en med grå baggrund. Det er jo i hvert fald ikke den nyeste. Nå, lad mig prøve. Der er en med altan. Det lyder lækkert. Den prøver jeg. Det er godt nok mange oplysninger. Men prøv lige hvorfor kan jeg se den her? Jeg har jo valgt 20 kvadratmeter, og den her etværelses er på 58. Det var da mærkeligt. Og der er jo heller ikke nogen billeder, kun et kort. Jeg trykkede da, at jeg kun ville se lejligheder med billeder. Det var da irriterende. Så virker søgekriterierne jo slet ikke. Hvorfor kan jeg ikke lige læse en beskrivelse af det? Det kunne da være meget rart. Nå, jeg må hellere prøve at kontakte udlejer. Jeg ved, at man bare skal trykke der. Det ligner godt nok ikke en knap. Og man kan heller ikke trykke på det. Hvad gør jeg så? Måske hvis jeg kører lidt længere. Der kommer den. Det kunne de da godt have gjort lidt tydeligere. Også måske med en anden tekstfarve. Den ser man jo ikke lige til at starte med. Men hvad er det, der står på knappen? Så jeg skal betale, hvis jeg vil kontakte en udlejer. Hvad er nu det for noget? Og hvorfor får jeg først til at vide nu? Det er da virkelig irriterende. Hvorfor stod det ikke allerede på forsiden, så jeg var forberedt på det? Og hvad er det så lige, jeg får for de her penge? Får jeg andet, end jeg kan kontakte en udlejer? Okay, jeg kan se, at jeg får en søgeprofil. Men altså, kan man ikke læse noget om, hvor mange der har succes med at finde noget? Ej, det ved jeg altså ikke, om jeg ved det her. Jeg må lige tilbage og læse mere om værelset. Altså, det er også lidt mærkeligt, at jeg ikke kan læse mere om værelset. Det forstår jeg. Okay, dernede. Wow, det er godt nok småt. Og hvorfor kommer det først der? Og hvad er det egentlig, der står deroppe? I 2013 blev mere end 85.000 boliger udlejet via os. Hvorfor står det så småt? Og hvorfor ikke på siden, hvor man skal købe et abonnement? Det er da et virkelig vigtigt argument. Nå, jeg går tilbage til beskrivelsen. Det er ikke ret meget, jeg kan læse om den. Kan jeg måske se noget sted, hvor mange der egentlig har skrevet på det her indlæg? Fordi hvis der er mange, der har, så gider jeg jo ikke skrive. Nå, det kan man vist heller ikke se nogen steder. Det kan så være, at jeg først kan se det, når jeg har betalt for et abonnement. Nå, det var da ikke så lige til, som jeg havde troet.